Så kører vi. Yes. Broccoli eller pizza? Pizza. Hårde eller bløde pakker? Det ved jeg ikke. Vandretur eller badeferie? Badeferie. Første division eller Norge? Første division. Ah, Norge. Norge. Iniesta eller Busquets? Iniesta. Apple eller Android? Apple. Possession eller genpres? Possession. Score et mål eller redde på stregen? Score et mål. Taylor Swift eller Nicki Minaj? Nicki Minaj. Første, der ikke er til Taylor.